Her står jeg inde på Lombok, hvor jeg har de 3 giliøer i baggrunden her. Den mest østlige er den herovre. Det er den, som hedder Gili Air. Den i midten hedder Gili Mano. Og den mest vestlige af dem, og den største af dem, er den, der hedder Gili Trawangan. De ligger imellem Bali, som er mere vesterfra, og så selvfølgelig Lombok her. Man kan vælge at flyve til Lombok, da de har fået en international lufthavn nu, men det vil i de fleste tilfælde være over Singapore og så videre til Lombok derfra. Der vil være færre ankomster til Lombok, hvor til Bali vil der være fly, der kommer til Bali hver dag fra Europa. Når man ankommer til Bali og tager båden over til Gili Trawangan, som er den største og den mest vestlige af de 3 øer, der vil det tage cirka 2 timer og sejle over 2 til 2,5 timer. Gili Trawangan er den største af de 3 giliøer, og på den østlige side vil det være, hvor der er masser af restauranter og et ganske godt hotel, som hedder Villa Umbak. På den vestlige side vil der være noget, der hedder Sunset-hotellerne, på en ganske fin og rolig strand. Meget mere roligdomme er der hoteller, som hedder Umbak Sunset og Aston Sunset for eksempel. Så hvis man vil have det roligt på Gili Trawangan, på den vestlige side, og hvis man vil have det, hvor man er lidt tættere på, hvor der er restauranter og hvor man kan sidde og få en drink og masser af ting, lidt mere liv, så er det på den østlige side af Gili Trawangan. Man kan lege cykler på alle øerne, og det tager cirka på Gili Trawangan, tager det cirka en halvanden time at cykle hele vejen rundt. Det koster 50.000 at lege sådan en cykel. Og på Gili Mano, som er i midten, tager det også cirka det tager cirka 45 minutter at sejle rundt, og det er samme på Gili Air, som er den mest østlige af de 3 af dem. På Gili Mano, den som er i midten, er der også et ganske fint hotel, som der hedder Mahamaya, som er et ganske fint hotel på Gili Mano. På den mest østlige af de 3 giliøer, Gili Air, er der et ganske fint hotel, som hedder Lagoon Gili Air Lagoon. Også et ganske fint hotel. Forskellen på de 3 øer er, at Gili Trawangan lidt større, lidt bedre hotelstandard, og der er masser af restauranter og shoppingmuligheder på Gili Trawangan. Gili Mano og Gili Air er lidt mere rygsæksrejsende baseret, vil jeg sige. Men strandmæssigt vil man opleve det samme, om man er på Gili Mano, Gili Air eller Gili Trawangan, som er den største. På alle øerne vil man kunne leje snorkel og svømmefødder. Snorkeludstyr koster 35.000 at leje for en hel dag, og der er fyldt med koraller i vandet selvfølgelig, eller i stranden. Man kan gå ud fra stranden af, 20 meter ud, så vil der være koraller. Og giliøerne omkring her vil være fantastiske, eller har fantastiske muligheder for at dykke. Der er masser af dykkercenter på alle 3 øer, når man tager det til. Hvis man for eksempel bor på Gili Trawangan, kan man sagtens tage en dagudflugt til Gili Mano eller Gili Air. Det koster 85.000 rupier at komme over til de 2 andre øer, eller en sejltur til Gili Mano koster 85.000, og en sejltur videre til Gili Air koster 85.000, og tilbage til for eksempel fra Gili Air koster også 85.000. Og det kan man sagtens gøre på en dag, hvis man vil rundt og se de 2 andre øer. Specielt Gili Mano, den midterste af de 3 giliøer, er mere lokal og har mere lokalbefolkning boende på øen i deres traditionelle huse med landsbyer og sådan nogle ting. Ganske interessant at besøge begge de andre giliøer, både Gili Mano og Gili Air. Men jeg håber, at I kommer forbi på en øhop med Asian Travel, da det er fantastisk at være på Bali både og små på de her giliøer her, og så på Lombok, som jeg er på her. Lombok har de bedste strande og de bedste hoteller ved det, der hedder Senggigi-stranden, som er cirka en 20 minutters kørsel sydpå fra havnen, hvor man kommer ind, når man kommer fra giliøerne eller fra Bali af. Lombok er en ø, som er mere lokal, vil jeg sige, end Bali. Der er ikke nær så mange besøgende til Lombok, og jeg vil sige, at Lombok er nok som Bali var for 30-40 år siden. Men jeg håber, I kommer forbi.